Hjertelig velkommen til John Frans. Mit navn er John Frans, og jeg er ham den gakkede, der bare laver forsøg med alt. Jeg kan godt love jer for, at i dag der vil jeg lave et vanvittigt forsøg, som vil gå over i verdenshistorien. Jeg vil nemlig se, hvad der sker, hvis man putter ditterbøv ind i en industristøvsuger. Se om den eventuelt kunne blive længere, eller om den faldt af. Så jeg har taget en industristøvsuger med hjem fra arbejde. Det er sådan en, vi normalt bruger til at støvsuge olie med. Og så vil jeg simpelthen stikke mit korpus af en diller ind i røret på støvsugeren. Og så vil jeg skulle tænde for svinet. Nå, men jeg vil skulle starte. Så, ja, hvordan fanden er det lige, man tænder den? Jeg prøver at trykke på den grønne knap. Den er vild. Så skal jeg lige have ditterbøv frem fra gemmerne. Så prøver vi sgu. 1, 2, 3. For helvede, hvor gjorde det næste der da. For helvede. For helvede. Hold kæft, den er jo blevet dobbelt så stor som før. Og så er der ikke noget hud på den mere næsten. Det kalder jeg godt nok for en billig omskæring, det der. Ja, det kan jeg godt sige. Det var så John Frans med ditterbøv i støvsuger. Det går næste det her.